Slant. Hvem fanden løber, mand? Skal I bare se her. Der. Se hørt. Hej sammen. Nu vil vi vise de forskellige stances for i hvert fald defense, og altså vi spiller begge to defense, så altså lidt mest defense. Vi kan også noget offense, så vi fyrer den der. 2-point stand. Det er bare en linebacker stand, kan man kalde det. Du går bare lidt ned i knæ, ligesom i skovskyderstenen. Se, han står klar med hænderne der. Det er smukt. Så vil jeg gerne se en 3-point. Og det er en typisk D-line stand. Han står meget mere forudbøjet end en O-line typisk field, fordi ham her, han er mere aggressiv. Han vil springe. Prøv at se, hvordan han har sine fødder også. Med kraft på. Så er det en 4-point stand. Der går han begge ned. Det kan man bruge til ends og outside linebackers. Og der bruger han igen det samme benene, bare med 2 arme nede. Ja. Det var så vores stands. Okay. Ja, vi vil så lave nogle offense stands. Vise hvordan de forskellige står. På hvilken position på offense. Center stand. Som I kan se, holder han bolden frem for sine fødder. Der er hans fod, og der er bolden. Det er en god stand faktisk, og kan bruges til balance, og så skal man bare holde guard stands. Som I kan se, så er han længere inde med hånden, end da han var center, men han er stadig nede, så han kan holde balancen. Prøv lige at skyde op en gang. Kan I se, han har sine hænder heromme, hvor han skal have dem, så han kan skyde op med det andet ben. Sådan der. Sådan skal det se ud, som en guard stand. Tackle stand. Der er flere forskellige måder at stå på. Det her er en af dem. Hånden i jorden. Vær klar til at skyde op. Kig den defensive linje i øjnene. Og god balance. Næste stand. Næste tackle stand er god røvbalance og hold hænderne oppe. Det var de stands. Receiver stands. Det man gør er at have benet tættest ind mod centeren, så vi kommer til at stå herover sådan cirka. Og have det ben tættest ind mod centeren. Så har du hænderne fremover, så du kan skyde fremad. Running back. Det er en smule ligesom linebacker, men gør sådan, så du kan skyde længere frem. Sæt dig! Det her er en øvelse for D-lines, hvor at du lærer at kigge lidt mere ind på bolden, og så høre, hvornår folk begynder at rykke sig. Og altså sådan mere, få lidt mere, altså som om din hjerne bliver en sensor, det kan man jo selvfølgelig ikke sige. Men det er en god øvelse. Jeg er normalt left end, så jeg vil stå herover i siden af nose tackle. Så jeg vil stå lige foran bolden der. Yes. En god idé er at stå her, kig hurtigt ind på bolden, og på QB'en, kig din overmand i øjnene, og så skyde frem hurtigt. Her. Og bliv ved med at kigge på bolden, og så skyde frem her, og så bliv nede. Lidt ligesom O-line. Yes. Det du kan gøre godt er, enten skyde frem her, bum, og lave et spin move udenom. Du kan holde ind til QB'en. Eller stå ned i en stand, drop back, og så udenom. Og så der er mange. Eller det der hedder et swipe move, hvor du holder på hans hånd, og tager den anden hånd sådan for en blind vinkel, og hiver din hånd over. Det næste er et rip move. Du kommer op, skyder op, bliver lavt, slår over til modstanderens hænder, som selvfølgelig vil have hånd på dig, og går videre, og så holder din hånd om på hans ryg, så det ikke er muligt for ham at komme rundt om ham. Det er så linebackernes tur her. Og vi mangler en running back, men det er en simpel øvelse, jeg ved. Det er svært at se, men vi havde ikke rigtig nogen kejle. Der er en pind her, og en pind her, en pind og en bold. Og vi har alle sammen stået ned i jorden, bortset fra bolden. Så det er så 3 rum. Så står linebackeren herovre. Ja. Jo, linebackeren står her. Går ned i sin stand. Så running backen stiller sig herover.
Og det første running backen er at han løber, så vælger han et hul, og så viser han vil løbe op i, hvis vi tager det, han viser, han vil løbe op i hullet, ved at lave et power step ned. Og linebackeren vil så følge med ham, og det er et meget godt trick for linebackers, man følger med hans baglomme. Fodbold er en røvsport. Går han ned, så følger han med, shuffler, så kommer han herop, han går ned, og han skyder op i ham. Så ja, det var det. Hej alle sammen. Nu vil jeg vise jer noget, som en del D-lines har problemer med. Og det er strong side og weak side og alle spillene, når de bliver kaldt og sådan noget af middle linebackersne. Så nu vil jeg vise jer, for eksempel når det første spil bliver kaldt, for eksempel Hawk Man Free Weak. Det vil så sige, at Hawk betyder, at du vil altid gå indad. Men Hawk betyder så også, at du slanter. Altså for eksempel, hvis jeg står her, nu bruger jeg lige min ven her. Hvis jeg står her, lige ud, og så står jeg for ham her, som I kan se her. Nu stiller jeg mig her. Nu står jeg foran ham her. Går jeg den her vej. Så nu står jeg på ydersiden af ham. Så stiller jeg mig ned i min stand. Så vil det så sige, at når der er Hawk på, skal jeg altid slant indad. Sådan der. Forstår I, hvad jeg mener? Så det der er med det er, hvis der bliver sagt strong left, for eksempel, så skal jeg altid mod højre, fordi det er weak. Så strong left og weak left, det er overhovedet ikke det samme. Så det der sker med det er, hvis der for eksempel bliver kaldt strong right, så skal jeg mod venstre. Så hvis vi stiller sådan ned i sin stand. Ready down! Set! Høj! Så vil O-line automatisk enten blive snørret, eller følge med på den. Så lad os prøve den på den modsatte side. Strong left. Ready down! Set! Høj! Så jeg håber, I lærte noget af det. Og det var nogle gode D-line øvelser. Og det vil jeg lære. Tak for det.